for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille på Hypixel. Vi skal spille Skyrim i dag. Ja, det er faktisk det. Så Gaia Wars der. Vi spiller Skyrim Wars i dag. Bare langt Skyrim Wars. Hvis der vi kan nå mere, så kan det også godt være, at vi tager en runde til. Men insane mode normal mode. Vi tager bare solo normal. Sådan der. Okay, et egen svær. Det er sgu det, det bedste armor, jeg har fået. Oh shit, jeg har... Bedwars i stedet for. Godt være, jeg lyder lidt sådan. Ja, det er sgu egentlig lidt lige meget. Solo. Click to play. Jeg er sgu lidt ligeglad, hvilke map det er. Ej, det her, det kan jeg huske mig, min ven spillede, og der var nogle møde. Det virkede bare overhovedet ikke. Okay, vi starter med at bygge over til Diamond Generator. Hvor er den henne? Den er... Er den der? Det ved jeg sgu ikke. Nej, ved du hvad, vi starter med at beskytte vores bed med en lille smule endestone tidlig. Det er en god ting, jeg gør altså sådan her. Vi er pink, som jeg kan se. Og sådan. Og jeg også. Så bygger vi den til midt. Så er vi her. Og der er ikke nogen, der har været inde i midt endnu. Hold da kæft. Jeg havde blevet så triggered, hvis jeg havde faldet void der. Jeg gjorde det sgu. Så er vi så bag med det. Nu må jeg se. Den der. Tak. Er der ikke... Nej, der er nogen. Der er en degen fleet. Altså, så kan man ikke købe upgrades. Solo upgrades. For helvede, jeg troede, det var et island, det der. Det var bare... Sådan der. Så er vi her. Jeg tror, jeg starter med at købe måske Sharpen Swords eller sådan et eller andet. Så lad os se, hvad vi kan få. Sharpen Swords, det er dejligt. Så sætter vi det rundt om vores bed. Det var fedt, man godt kunne se det. Og to diamonds skal vi have nu, fordi at... Vi har en meget god teknik, som vi tit bruger, når det er, vi spiller. Når det er, vi spiller Bedwars. Vi bygger sådan en lille fort ud af endstone.
så jeg har ikke tænkt mig at gøre nu. Vi køber lige et til trap, fordi jeg vil helst ikke have, at nogen kommer over og smadrer mit bed. Trap der, og så køber vi også bare lige helt pulveren til. Jeg vil rigtig gerne have bier i mods. Så det gør jeg lige om lidt. Nu skal vi farm damage. Ja, undskyld for den lille afbrydelse, der er lavet. Jeg lavede lige lort i et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Men vi har fået bygget et lille fort. Eller ikke rigtig nu, men på vej på i gang med at bygge et lille fort. Og jeg har købt det hedder Golden Forge for 4 diamonds. Og så er det good to go med guld. GTG. Lad os se om vi kan gå ind i midt og så få sådan noget nogle diamonds. Noget. Der. Der er krækket en masse diamonds til mig. Og så kører vi obi, altså obsidian, rundt om vores emeralds engang. Det var eddermame godt. Hold op. Sådan der. Item shop. Det kan godt være, det er lidt dumt, men det er obi. Trap triple, fuck! Lad nu være en lagback så meget, det skulle jeg irritere. Fanden, tror du kan slå mig? Hvad fanden? What the fuck? Okay, det der, det er en hacker. Okay, det er en hacks. Ej, undskyld, jeg banner sådan. Det der, det så I godt, ikke? Okay, det der, det gider jeg ikke. Blue is hacker. Watch. Oh. Og det der, det så I godt. Det var hacks. Prøv at se, hvad fanden er det han? Han har anti-knockback. Oh, what the Han har anti-knockback. Han har reach, og han har god mode. Det er kraftedeme irriterende. Og så er han på vej over til min. Nej, det er kraftedeme der. Lobby. Vent, det minder mig lige om, jeg har sgu da ikke været over i D-Gen i dag. Off way. Jeg pvp'er dig for hårdt, jeg pvp'er dig, eller sådan et eller andet. Kom så. Ah. Okay, vi skynder os, han har ikke en skid liv. Hvor er han? Hvad laver han? Jeg ramte ham. Røg han i void? Hvor er han henne? Jeg gjorde det sgu, lol! What? No way! Godt, vi starter med at købe ikke den der, og så en firebold. Så køber vi et agonsvær. Okay, jeg vil gerne gå over til D-Gen, men den er ny, han bliver ved med at gå rundt. Godt. What the fuck? Var det hacks, eller var det bare et god combo? Oh my god, en god combo.
går bare, og så køber jeg eddermame et diamantsværd. Og så skal jeg skal være klar til at smadre alle. Reinforced armor. Så køber jeg demonsværd. Ja, demonsværd. Det kan nok også godt blive til en knockback-stik her. Okay, jeg er død. Jeg er fucking død. Fuck. Sorry. GG. Sådan der. Ja. Slash out. Kan man det ikke give? Nej. Men, good game her. Jeg er ikke så sur over det, fordi jeg er rimelig tilfreds med, at jeg kom ind i midt til at starte med og sådan. Og det gør sgu ikke rigtig noget, altså. Jeg kan bare spille et nyt spil. Line. Ja, good game. Jeg er desværre nødt til at slutte videoen her, fordi at vi har spillet vores spil her, som vi skulle spille i den her episode, som man kan kalde det, for jeg vil gerne lave det til en serie eller sådan et eller andet, hvor jeg spiller på Hypixel. Det kan vi vel godt lave. Men tak fordi I så med. Jeg håber I nåede videoen, og så ses vi forhåbentlig i den næste video. Bye-bye.